morgen og velkommen til det her webinar om Rebay, risikostyring og budgetsikkerhed i svinestalde. Dagens indlægsholder er Torben Ulf Larsen, som er specialkonsulent og konsulent Michael Friis Pedersen. De er begge to fra økonomi- og virksomhedsledelse her på Videnscenter for Landbrug. Mit navn det er Anne Skov, jeg er koordinator på Videnscenter og teknisk afvikler. For at I derude, så vil jeg opfordre jer til, at I lytter alle programmer, der tager båndbredde. Det kan fx være andre åbne browser eller lignende. Derudover så vil jeg også, at I bruger en kabelforbindelse frem for et trådnetværk. Når Torben og Michael er færdig med selve præsentationen, så er der mulighed for at få svar på spørgsmål. Dem kan I stille undervejs eller efter præsentationen, og det kan I gøre i chatfunktionen. Hele webinaret det bliver opdateret, og præsentationen den ligger faktisk allerede tilgængelig på vflblog.dk. Og så skal jeg lige sige, at det her webinar det afvikles i projektet Videnformidling og Dialog via kanalen. Og så giver jeg ordet til Ulf Larsen. Ja, jeg vil også gerne sige velkommen til turen til Rebay, det nye værktøj, som er risikostyring på svinedrift. Baggrunden for det, det er udviklet af Fødevareøkonomisk Institut, Fødevare- og ressourceøkonomi, med deltagelse af 3 DBR-virksomheder, software, leverandørudvikling, og også forsvaret ind over. Det er så overtaget nu her. Det er benyttes fra i dag. Jeg skulle også sige, at udviklingen er her og normal. Men lad os prøve at vide, hvad er i Rebay. Rebay, det er et stokastisk simuleringsværktøj, der kan bruges til risikovurdering. Og jeg hører lige nu, at det kommer lyden. Ja, tak. Rebay. Det er et fantastisk simuleringsværktøj. Der bruges til på svinebedrifter i forbindelse med budgettering. Vi har lagt meget vægt på, at det er sådan, at man skal indtaste på tal fra budgettet. Så får man svar på helt overordnet, kan man sige, svar på to spørgsmål. For det første, hvad er sandsynligheden for, at det de bliver realiseret? En del af det. En anden del af det, det er, hvad er konsekvensen af ændrede handelsmønstre? Altså primært på prisafdækning på korn og foder. Det er baseret på prisprognoser og betingede sandsynligheder. Og motoren i det er baseret på det såkaldte danske netværk, altså betingede sandsynligheder. Udbyttet af det, det er, at man får en vurdering af budgetsikkerheden for budgetteret dækningsbidrag. Man får konsekvenserne af et ændret handelsmønster i prisafdækning på korn- og fodersiden. Så er det et godt dialogværktøj med rådgiveren og producenten. Og man skal ikke glemme det, studiet, som er ret af det her, ved at det har udviklet i finansieringen af det. Så vi opnår det her kvalificering af styring på bedriften, og dermed får vi også et bedre studiegrundlag for før Michael går i gang med at demonstrere programmet, så kan vi godt lige prøve at lave en lille undersøgelse. I har formodentlig alle sammen bedre i jeres budgetter. Så vil vi gerne spørge om følgende.
I får mulighed for at svare. Hvordan I svarer nu lige om lidt. Hvad tror I, sandsynligheden er for, at svinenoteringen gennemsnit i 2014 falder med 50 øre i forhold til den budgetterede notering? Anna, det må du lige svare. Jeg håber, I kan høre mig nu.
beklager, at vi har haft lidt lydproblemer. Jeg starter forfra med gennemgangen af, proceduren. Først så skal man som sagt indtaste systemvariabler og budgettal. Herefter indtaster man det handelsmønster, man har puttet ind i budgettet. Så gemmer man ejendommen. Herefter skal man kalibrere modellen, og man skal indtaste et alternativt handelsmønster. Så kan man simulere budgettet og alternativet, og herefter fortolke resultatet. Og så kan man endelig gå tilbage og ændre på alternativet. Nu gennemgår jeg de faneblade, man skal igennem et for et. Når man kommer ind på Rebay, så kommer man ind på et skærmbillede, der ligner det her. Her kan man så indtaste landmandens navn og ens eget navn. Man kan indtaste eller skal indtaste produktionsomfanget, jordtypen og det forventede kornudbytte, det vil sige hele kornproduktionen på ejendommen. Så skal man indtaste, hvad man forventer og hvilken pris man forventer at sælge korn til, hvis man producerer mere end man havde forventet, og hvilken pris man forventer at købe korn til, hvis man har produceret mindre end man forventede i budgettet. Herefter indtaster man, hvor mange grise man har forventet eller har budgetteret med at købe. Hvor mange smågrise man har forventet at sælge, hvis man sælger. Og hvor mange slagtesvin man forventer at producere i kilo slagtet vægt. Herefter indtaster man det budgetterede salg af korn og det budgetterede salg af raps. Og korn, der slår man alle kornafgrøderne sammen, for enkelhedens skyld. Så indtaster man det budgetterede køb af foderkorn, det budgetterede køb af tilskudsfoder og det budgetterede køb af færdigfoder. Her kan det være nødvendigt at lægge nogle af mængderne sammen fra budgettet. Det er som regel det splittet mere op. Endelig indtaster man så det forventede dækningsbidrag, og så indtaster man det, vi kalder et kritisk resultat. Det kritiske resultat er ikke et tal, der står i budgettet, men det er et tal, som hvor man ville være ked af, at dækningsbidraget blev mindre. Det kan for eksempel være, hvis man har et krav til dækningsbidrag regnet ud, så kunne man taste det ind. Når man har indtastet de her ejendomsbeskrivelsen og budgettallene, så går man videre til fanebladet køb og salg. Det faneblad, det ser ud som sådan. Her er det vigtigt, at man her er det så meningen, at man skal indtaste det handelsmønster, der ligger til grund i budgettet. Så man skal prøve at afspejle budgettet i Rebay. Og det er vigtigt, at de her de røde firkanter, jeg har markeret her, at det inden for hver af de her firkanter bliver summet til 1. De her firkanter angiver andelen af for eksempel kornet, man sælger i hvert kvartal til en spotpris, hvor en spotpris det er en endnu ukendt pris. Og en fast pris det er en pris, man kender på budgetteringstidspunktet. Så det kunne være, det er, hvis man allerede har lavet en aftale om, at jeg køber 25% af mit korn i første kvartal til en fast pris for eksempel. Så det skulle der stå 25 herover. Læg mærke til, at Rebay bruger punktum som decimal separator. Så man kan ikke bruge komma, desværre. Man skal bruge punktum. Det er også vigtigt, at når man skal kalibrere om lidt, at kolonnen der herunder faktisk og kolonnen alternativ, de afspejler hinanden fuldstændig.
Når man har indtastet handelsmønster fra budgettet, det har jeg gjort her. Her der køber jeg, halvdelen. Jeg har et jævnt forbrug over året, og jeg sælger mit korn jævnt hen over året. Halvdelen af det har jeg solgt på budgetteringstidspunktet, men til senere terminer. Og halvdelen har jeg i åbne positioner. Og hernede, der har jeg, grisene, dem har jeg til beregnet notering. Når jeg har indtastet handelsmønstret fra budgettet, så skal jeg gå over og gemme i fanebladet hent gem. Her indtaster man så navn på landmanden og ejendomsnummer og trykker på gem ny. Man kan senere gå ind og gemme oveni, hvis man har lavet ændringer, eller man kan gå ind og hente under hent i drop-down-menuerne. Når man har gemt, kan man gå tilbage og kalibrere modellen. Det gør man ved at trykke på knappen kalibrere, der er markeret her. Når man har gjort det, er man klar til at indtaste det alternative, handelsmønster. Så det er det handelsmønster, som man gerne vil sammenligne det budgetterede handelsmønster med. Det har jeg gjort her. I stedet for at have halvdelen på spot og halvdelen på fast, jævnt fordelt hen over året, så har jeg nu alting på faste kontrakter. I det her alternativ. Nu er jeg klar til at simulere modellen. Det gør jeg ved at gå ind på fanebladet, der hedder simulering, og trykke på knappen simulere. Eller simulering, undskyld. Når man trykker der på knappen, så går der 10-15 sekunder, hvor computeren arbejder, og så får man et histogram frem, som ser ud som det her. Det her histogram viser hyppigheden af udfaldene inden for forskellige intervaller, som er angivet her, ud fra 50.000 gentagelser. Så det Rebay gør, det er, at den regner budgettet igennem 50.000 gange med variation af en masse forskellige ting. Og så får man en masse forskellige budgetresultater. Og den tæller så op, hvor mange der falder inden for visse intervaller, og det genererer det her histogram. Som I kan se, er der nogle røde søjler. De er røde, fordi at de er under det her kritiske resultat, der blev omtalt tidligere. Så den måde, når man det er der, hvor man sætter det kritiske resultat, det afgør, hvor den røde linje ligesom er. Man kan også vælge nogle andre illustrationer eller supplerende illustrationer. Det kan man gøre her nedenfor i drop-down-boksen. Hvis man trykker der og vælger, er der mulighed for at vælge et trafiklys. Det her trafiklys angiver sandsynligheden for, at man får et resultat, der er under det kritiske resultat. En sandsynlighed for, at der er, budgettet er bedre end forventet. Og en sandsynlighed for, at resultatet er mellem det budgetterede resultat og det kritiske resultat. Og så kan man så sammenligne det faktiske og det alternative. Man kan også få det vist som et boxplot, hvor den kassen her i boxplottet, den angiver afstanden mellem 25% fraktilen og 75% fraktilen for de to alternative. Eller for faktiske og alternative. Og endelig kan man vælge at få tallene ud som en tabel, så man kan se de rigtige tal, om man så må sige. Hvor vi har middelværdien, standardafvigelsen, sandsynligheden for, at det faktiske resultat er større end eller lige med det budgetterede resultat. Sandsynligheden for, at det faktiske resultat er mindre end det budgetterede resultat.
sandsynligheden for, at det faktiske resultat er større end det kritiske resultat. Sandsynligheden for, at det faktiske resultat er mindre end det kritiske resultat. Og endelig fraktilerne. Det var, hvad jeg ville sige, som vi diskuterede resultaterne af afstemningen. Det gjorde vi vist ikke. Det vi så, det var, at der var noget forskel på jeres stemmer. Og det illustrerer hvad det er, at rebate kan bruges til. Fordi vi er vant til at bruge følsomhedsanalyser, men vi er ikke så vant til at sætte en sandsynlighed på den afvigelse, vi regner på. Og vi har måske forskellige opfattelser af den afvigelse, vi har i følsomhedsanalysen. Det rebate gør, det er, at det sætter tal på. Det er ikke nødvendigvis den objektive sandhed, men det er et udgangspunkt for at man kan diskutere sandsynligheden. Nu vil Torben komme tilbage og sige lidt omkring, hvordan man får adgang til produktet. Ja, vi vil gerne have, at de benytter det her udmærkede program i forbindelse med budgettering på svinebedrifter. Den måde, I gør det på, rent lavpraktisk kan man sige, det er, at I kontakter mig, der står telefonnummer her, eller via mail, og så bliver I oprettet rent IP-mæssigt kan man sige, og så kan I gå ind på Reba via et link, og så skal man bruge sit normale password. Og som Michael har nævnt, så kan man lagre sine oplysninger med angivelse af kundens ejendomsnummer. Men det her, det er jo altså ikke helt gratis. Det er sådan, at betalingsdelen, den omfatter dels en fast del og dels en variabel del. Vi har besluttet os for, at den faste del, den er suspenderet de første 3 måneder, så der er 3 måneders gratis prøvetid med hensyn til den faste del. Men der skal betales 347 kroner per ejendomsnummer, der anvender Rebay. Og så kan man så regne lige så tosset, man vil med. Altså 347 kroner per ejendom. Efter prøveperioden på 3 måneder, der kommer noget oveni. Det er et årligt abonnement. Det vender lidt tilbage til. Og det beregnes lige på basis af rådgivningsvirksomhedens antal registrerede svinebudgetter. Og så efter prøveperiodens udløb, der er det selvfølgelig fortsat de 347 kroner, der skal betales per ejendom. Men jeg er lige på at se på, hvordan abonnementet bliver beregnet, når der er gået 3 måneder. Hvis det er sådan, at man har 50 svinebudgetter, så er der en fast årlig udgift på 8.000. Ved 100 budgetter, så er der 15.000, og så fremdeles. Det er sådan en form for trappemodel, kan man godt kalde det. Og det bliver opkrævet en gang årligt. Så der er altså en fast abonnementsdel ved 100 budgetter på 15.000, og så er de 347 kroner per ejendom. Og hvis vi lige skal på at opsummere det, vi har talt om nu her, så hvad er Rebay for noget? Det er et nyt IT-værktøj, der kan benyttes af svineproducenter i budgetsituationen. Vi får svar på, om hvad er sandsynligheden for, at det budgetterede dækningsbehov bliver realiseret. Hvad er konsekvenserne af ændrede handelsmønstre ved korn og foder? Og det er baseret på prisprognoser og betingede sandsynligheder. Det var ordene fra Anna og Michael og jeg, og så er der mulighed for at stille spørgsmål. Som, og det må du hellere lige forklare en gang til, Anna, hvordan det foregår. Jamen det foregår således, at de nederst i venstre hjørne af jeres skærm, hvor nogle af jer også allerede har skrevet lidt, har mulighed for at stille spørgsmål. Og det betyder så, at hvis I skriver spørgsmål, så har Torben og Michael mulighed for at svare. Så I er meget velkommen til at stille spørgsmål nu her.
Der er et spørgsmål her. Hvor lang tid tager det at oprette og beregne på en bedrift? Altså i begyndelsen vil det nok tage lidt tid, men mit bedste bud, det vil være, når man har budgettet til at ligge og er klar til at sætte sten, så vil det gå, hvad siger du, Michael, 10 minutter et kvarter? Ja, det vil det lave, det er. Og vi har lagt meget vægt på, at det er let at bruge, det er let at finde tallene i budgettet, og det er let at taste dem ind. Det er ikke særlig mange tal, jeg tror det er 10-15 tal eller sådan noget. Og så skal man lige klikke sig igennem de her forskellige faner for at få lavet kalibrering og simulering. Så er der et andet spørgsmål her. Modellen baseres meget på køb og salg. Hvordan indgår risikoen for, at landmænd ikke opnår det budgetterede udbytte antal slagtesvin i modellen? Det kan jeg ligesom mærke på det hele, hvis vi kan svare på det. Tak. Kan jeg ikke se noget længere. Tak. modellen den tager ikke hensyn til variation i svineproduktion. Og det gør den ikke, fordi at grundlaget er for dårligt. Vi har simpelthen ikke et statistisk grundlag. Så den der er så det er klart at der er variation i fodereffektivitet og dødelighed og så videre og så videre. Men det er ikke med i modellen. På planteavlsiden, som er en integreret del af de fleste svinebedrifter, der har vi meget bedre data, og der har vi udbyttevariation, som er betinget af jordbundstypen. Så er der et spørgsmål her, der er omkring... hvad hedder det, om det kræver, hvor meget statistisk indsigt det kræver, og om det er mere end landmand sædvanligvis besidder. Det er det formentligt. Men de fleste konsulenter har formentlig en lidt mere, lidt større indsigt, og det er jo ikke det værktøj, der er målrettet landmanden. Direkte, men det er et værktøj til konsulenten, som man kan bruge i dialogen med landmanden. Og en mulighed for at sætte nogle sandsynligheder på den usikkerhed, der er omkring budgettet. Der dukker ikke lige noget op, men som sagt, hvis det er sådan, I er interesseret at prøve det, så kan I jo få den her gratis prøvekode på 3 måneder, hvor I kun skal betale de her 347 kroner på ejendom. Og det gør I så ved at sende en mail til mig eller ringe til mig. Og nu kommer det lidt til. Nu kommer det væltende igen. Hvad vurderer I er en rimelig budgetsikkerhed? Ja, det er et godt spørgsmål. Det har jeg ikke noget kort svar på. Det er jo meget meget individuelt, og det er noget man skal sammenligne med eller sætte i forhold til den enkelte landbrugs situation. Så er der et spørgsmål, om det er muligt at anvende det til kvæg og større planteavler. Det er ikke muligt til kvæg, og det er, det kan, man kan, hvad hedder det, i princippet godt få lidt ud af det i forhold til planteavler. Fordi at planteavlsmodel med salg af afgrøder og variation i prisen på salgsafgrøder, det er der faktisk en rimelig god mulighed for. Så man skal ligesom snyde systemet lidt. Man skal skrive, at man producerer et slagtsvin eller en smågris
for at få systemet til at virke, men så det kan man faktisk godt. Ja, og så bliver der spørgsmål om det er meningen, det skal bruges til diskussion i forbindelse med årsbudgettet, og det er det helt klart. Det er meningen, at man altså hvis man nu for eksempel har lavet det første udkast til årsbudgettet, så kan man prøve at tage det i Rebay og tage en dialog med landmanden om hvordan hvor sikre eller usikre er vi på det her. Hvad sker der hvis vi ændrer på vores handelsmønster? Er det en god idé at have lukket alting ned, for eksempel? Det kan være, at man skal åbne noget op og regne med, håbe på, at priserne bliver mere gunstige. Men det medfører selvfølgelig en form for usikkerhed, og den skal man tage med. Og det giver mulighed for at lege med de her ting og prøve at evaluere nogle forskellige scenarier. Så det er noget, der skal være en integreret del af budgetprocessen. Og det er meningen, at det skal give anledning til at ændre adfærd, eller potentielt skal give anledning til at ændre adfærd, og man ender op med et andet budget, end man ellers ville have haft, potentielt set. Ja, så er der et spørgsmål om det har været afprøvet i praksis. Jeg tænker lidt på første halvår 2013, som blev et mareridt prismæssigt. Altså udviklingsmæssigt, det har det været afprøvet i praksis. Vi har haft et samarbejde med 3DLBR virksomheder under Fødevareøkonomisk Instituts ledelse, hvor vi ude ved, hvis vi husker, så ude ved 6 landmænd og prøve det af. Men det var mere med henblik på at teste programmet af, kan man sige. Det var i udviklingsfasen, at vi har prøvet det af der. Og så bliver der spurgt om, hvad har reaktionen været på produktet hos landmænd og banker? Altså landmændene er generelt meget interesseret i det, det er helt sikkert, for det er jo en ny information, der er i det. Nordea, som sagt, har været med til at finansiere det, og de mener i hvert fald, at det her det er noget, der er ret interessant, fordi man får faktisk nogle nye oplysninger ind, ud over det, plus minus 20 øre per kilo, så kan man få den her sandsynlighed ind over os. Så jeg tror i hvert fald også, at pengesugerne vil være temmelig interesseret i det. Jeg skal vel have et måltal på sikkerheden for at kunne bruge det rådgivningsmæssigt, Michael. Det mener jeg ikke. Det mener jeg, at det er noget, man skal have en dialog med sin landmand omkring. Hvor meget kan jeg tåle? Det er jo meget subjektivt. Kan jeg leve med, at der er en 5% sandsynlighed for, at jeg ikke når jeg ikke kan betale mine regninger næste år og skal have udvidet kassekredit eller kommer i sådan en situation? Eller kan jeg leve med, at der er 50% sandsynlighed for det? Det er meget individuelt, og det er op til en dialog med landmanden. Men det her værktøj kan gøre, det er, at det ligesom kan komme med et bud på den sandsynlighed, så man forholder sig til det. Og så kan man komme til at diskutere nogle af de ting, der kan påvirke sandsynligheden for, at man kommer i sådan en situation. Men hvor meget eller hvor lidt sikkerhed man kan leve med, det er jo meget, meget individuelt. Og det kan man ikke. Det er der ikke nogen norm for. Ja, er der flere spørgsmål eller kommentarer? Det synes ikke at være tilfældet. Men så vil det ende, at Michael og jeg gerne siger tak, fordi I lyttede på her. Vi håber, I fik noget ud af det, og at I vil begynde at bruge Rebay nu her. Okay, det kom et spørgsmål her. Hvordan hænger sandsynlighedsberegningerne sammen med de faktiske udsving på markedet og den trend, der er på tiden? De sandsynligheder, der ligger i Rebay, er baseret på
afvielsen fra det, fra de budgetanbefalinger, der bliver udgivet her fra VFL og VSP, og så de faktiske priser. Så det her, det er jo ikke så meget, at prisen er ændret fra år til år. Der er, hvad hedder det, det interessante i forhold til budgetsikkerhed. Det er mere afvielsen i forhold til, hvad vi budgetterede med. Så det er det, vi har set på. Hvordan har den historiske afvielse været? Og den har vi lagt ind i, eller den ligger til grund for de sandsynligheder, der ligger inde i motoren af Rebay, om man så må sige. Ja, er der flere spørgsmål eller kommentarer? Det er der ikke. Så vi lukker ned og siger tak for i dag.